Genmodificering af Camilla Larsen, 2E, Horsens Gymnasium. I gensplejsning vil man gerne producere enzymer og andre proteiner ved hjælp af mikroorganismer. Gensplejsningsprocessen består af 3 trin. Første trin er at isolere genet. Når man skal isolere et gen fra et produktionsorganisme, kan man gøre det på 2 forskellige måder. Det første er copy-DNA-metoden, hvor man aktiverer et ønsket gen, sådan at det vil begynde at danne messenger-RNA. Messenger-RNA'et oprenses derefter fra cellen, det vil sige, at det kommer ud af cellen, hvor man efterfølgende oversætter DNA med enzymet reverse transkriptase, som har den egenskab at kunne oversætte en RNA-skabelon til DNA. Efter oversættelsen har vi en DNA-kopi af messenger-RNA, som så bliver kaldt copy-DNA eller cDNA. cDNA kan så forsynes med sticky ends, hvor man så kan indsplice det i værtsorganismen. Man kan se selve processen på det her billede, hvor man så kan se, at den bliver oprenset her, DNA-strengen, hvor den så efterfølgende oversættes med reverse transkriptase, hvor den så til sidst bliver til cDNA. Den anden metode er så at isolere gen, er at man finder det ønskede gen i et DNA-bibliotek. I DNA-biblioteket ligger der nemlig DNA fra bestemte organismer, som allerede er delt op med restriktionsenzymer, men hvor de er blevet splicet ind i virus eller plasmider. Restriktionsenzymer er enzymer, der skærer DNA'et over efter bestemte basesekvenser, og stykkerne får derved forskellige størrelser, alt efter hvordan basesekvenserne er i DNA'et. Restriktionsenzymerne skærer forskudt i sekvenserne, hvilket betyder, at enderne passer sammen med andre ender, der er skåret ved hjælp af samme restriktionsenzym. Hvilket vi kan se på det her billede, hvor man sådan kan se, at restriktionsenzymet skærer forskudt på den her måde, hvilket også gør, at det bliver nemmere at sætte stikkerne sammen, da de så passer godt sammen med baseparerne, og derved bliver en stærkere binding. Og de her ender, som man kan se, som der så bliver dannet efter den restriktionsenzym, hedder sticky ends. Og hvis de 2 sticky ends passer sammen, bindes de sammen af enzymet ligase. Derudover kan DNA-biblioteket også bestå af cDNA, som svarer til gener fra en bestemt organisme. Hvis man så vil have et gen fra DNA-biblioteket, skal man bruge en probe, som er et kortstykket enkeltstrenget DNA, oligonukleotid, som passer til genets sekvens, som man er på udkig efter. Når genet er fundet, bindes proben til de matchende sekvenser fra det ønskede gen, og man kan markere dette med at få nogle antistofbundne enzymer til at fremkalde en farvereaktion. Ligesom man kan se her, bliver der dannet en farvereaktion, og man kan her på det her papir så se, at at her hvor proben er, der er der så sket en isolering af genet. Anden trin er så selve transformationen. Man vil nu gerne få genet, som man nu har fundet i første trin, konstrueret på en måde, sådan at man kan udtrykke det i en værtscelle. Det kan man gøre ved et ekspressionssystem, som er et gen med de ekstra sekvenser, som er nødvendige for, at afskriften kan foregå. Ekspressionssystemet består af en promotor, som er let at aktivere og regulere i værtscellerne, selve strukturgen og en terminator. Derefter skal man også have transporteret genet hen til værtscellen med en vektor, hvor vektoren så fungerer som et transportmiddel.
Som vektor bruger man modificerede plasmider og virus. Plasmider er gode som vektorer, da man kan få cellerne til at optage dem. Når man så skal splice et gen ind i et plasmid, sker det ved at klippe både plasmidet og genen med samme restriktionsenzym, hvor plasmidet og genen bliver blandet sammen med ligase. Ligase binder nemlig enderne stik i enden sammen, og derved har man opnået et plasmid med en indsplicet gen, som vi så kan se her, hvor det så bliver klippet. Og man kan så se stik i ends, og genet bliver så indsat ved hjælp af ligase, og man har nu en transformeret gen. Derudover har vi også virus. Virus benytter vektorer, da de er effektive og specifikke, da de binder sig til bestemte receptorer i cellens membran. Nu er man så klar til selve indførelsen af plasmidet i værtscellen, og denne indførelse er det, som man kalder for transformation, som tidligere nævnt. Når man vil lave en transformation i bakterieceller, udsætter man bakteriecellerne i en blanding med plasmider for en kombination af calciumioner og kuldechok, som gør, at bakterierne optager DNA'et fra væsken omkring dem. I eukaryote celler er det noget mere kompliceret, da man her skal have destabiliseret cellemembranerne, sådan at plasmidet kan komme ind i cellen, hvorefter cellerne skal danne nye cellevægge og formere sig. Så selve formålet med transformation er simpelthen at få det ønskede gen fra produktionscellen ind i værtsorganismen. Tredje trin er så selektionen. Ved en transformation er det ikke alle celler, der får optaget plasmidet. Man vil derfor selektere de transformerede celler, og dertil benytter man markørgener. Et markørgen kan fx være genet for et enzym, som kan fremkalde en farvereaktion, men det kan også være et gen, som giver værtscellen mulighed for at vokse på et bestemt substrat. Det er nødvendigt at have et markørgen, da markørgen markerer, hvor transformationen er sket, og uden den vil man ikke kunne se transformationen, eller se umiddelbart, hvor den er sket henne. Når man skaber nogle transformerede mikroorganismer, er der noget veje i brug af. Er der nogle ting, man skal overveje for, at det er helt sikkert. For eksempel skal man overveje, om det er farligt for laboratoriepersonale at håndtere de transformerede organismer, eller om de undsluppende organismer fra laboratorierne vil kunne skade menneskers sundhed, og om disse organismer også vil kunne skade miljøet. For at undgå, at det skal kunne ske, har man gjort i en række lande herunder Danmark, at man har en godkendelsesprocedure for anvendelsen af gensplejsede organismer i forsøg og i produktion. Denne godkendelse sker på baggrund af vurdering af, hvor skadelige organismerne kan være, og man kan indslutte organismerne. Det vil sige, at man kan forhindre, at organismer spreder sig ud af laboratoriet. Når man er færdig med de transformerede organismer, de enten destrueres eller opbevares isoleret. Men det er ikke helt så farligt, som jeg får det til at lyde ud til. Man kan faktisk bruge de transformerede mikroorganismer til ret gode ting. For eksempel i dag anvender man de transformerede mikroorganismer til mange forskellige ting. For eksempel er isolin et resultat af transformerede mikroorganismer. Isolin bruges til behandling af sukkersyge, hvor man har fundet på en måde at producere insulin, i stedet for at anvende insulin for svins og køers bugspytkirtler. Man kan også ved hjælp af transformerede mikroorganismer
danne væksthormoner, i stedet for at udtrække væksthormonerne fra menneskehjerner, som tidligere gjort.